Ved Ishallen i Landskrona findes der et mindre antal vattensalamandere, blandt andet den større og den mindre salamanderen, og de bor nær dammen, og hunnerne lægger sine æg under bladværket i vandet og bliver nye salamandere, og de lever på land, og i øvrigt så overvintrer dem under stener, løv eller grener. Salamanderen har blevet mere selvsynte, særskilt den større kan bare hittes på et fåtal pladser i Landskrona. Den større vattensalamander voksne opholder sig indenom ca. 300 meter fra lægvandet, men forflytninger længere end 1 kilometer har noteret. Salamanderne er frelyste.